Toge, hvad laver du herinde? Hej. Hvad laver du herinde? Jamen, jeg tænder bare Minecraft, så faldt jeg ind i det. Det er da mærkeligt. Men hvordan kommer vi ud herfra? Der må være en eller anden herinde på Minecraft, måske en landsbyboer, der ved det. Der er en bank. Jeg har fundet en lækkersten. Men det er temmelig et godt sted, vi er spawnet herinde for nylig. Men der er godt nok også mange lavsten her. Der er en palm. Måske gør det også sundt. Okay, Toge, hvis du hakker på et træ, så føler du, hvordan det er inde i spillet. Hvordan ham der, man styrer, har det inde i spillet, når han hakker træer. Ja. Jeg aner ikke, hvad vi laver herinde i spillet. Og det siger sådan der loop. Det er godt nok godt lavet, det her. Nogle sten. Au. Det går ordentligt hak i de her træer. Eller sådan set palmer, må man sige. Det er egentlig godt lavet, at når man mister liv, så kommer den der lyd. Der er lidt pigge på. Ja, kaktus. Men det ligner ikke dem fra spillet. Ja, det er godt to. Men lad os se, om jeg kan finde lavsten. Nogen, som ved, hvorfor vi havner her i spillet. Altså, jeg har også set sådan en video med, hvad det hedder, med Robin Samse, hvor de havner inde i hvad det hedder, Star Wars. Så ved du hvad? Så jeg aner ikke rigtigt. Vi havnet inde i Minecraft, og de har været havnet inde i, hvad det hedder, spil, eller et andet spil. Ja, det kan man da. Blup. Blup. Det er hårdt. Hvad? Ja, jeg går lige tilbage nu. Jeg går lige tilbage til vores hus. Kommer du? Hårdt. Jeg er sulten. Jeg begynder at fandme hvad? En pære eller et æble.
Der er vores hoteltoge. Nå, jeg er sulten. Lad os gå ind og få noget mad, ikke også? Ja, det er huset tager vi. Ja, vi spawner ind i den her. Eller gjorde du også? Jeg gjorde. Vi har ikke husket tænderne endnu. En kniv. Men altså, jeg vil se på, der er noget mad her. Lammer. Det falder! Ja, det er en dejlig for at spørge dig om noget. Hvad er det? Om ved du overhovedet hvad? Niks. Nej, vel skal den over. I køleskabet måske. Der er noget. Det der er der noget. Der er et. Jeg går udenfor igen. Men jeg er altså ved at dø af sult. Det er jeg ikke. Jeg har kun lyst 2 alle. Og det er 2 og så er det. Jeg håber, at vi kommer ud i det her spil på et eller andet tidspunkt. Nej, når det bliver nat. Nej, så må vi hellere gå hen og hente kniven igen. Ikke godt? Ja, det skal vi nok. Men jeg laver videoer herinde. Jo, men det her det er faktisk ikke lige meningen. Jeg skal lave videoer herinde på det her spil. Jeg er bare afledet herinde. Som natlig. Blup. Måske kan jeg bruge den til at hakke. Ja, det gør jeg vel. Så det ikke rundt på os, men måske kan det rundt på labstenen. Jeg ved godt, det ikke. Jeg går lige ind og ser mere på den her lavesten. Ja, det må jeg ikke, fordi så kan vi ikke genkende de og mine, eller dine og mine. Dine og mine. Okay. Jeg kan ikke lige lave sådan her. Og smider den lige sådan. Jeg går hen igen. Jeg gør det jo. Interessant. Ja. Der røg den. Det her er en Her var det. ja. Og jeg går nogen. Så nu får vi lige det bliver nat. Nej, det er ikke noget. Hvornår tror du, det bliver nat? Altså, jeg håber ikke, det bliver nat, men jeg spørger bare sådan, at så vent lige lidt. Der er en fugle derovre. Hvad er der? Der er en pool. Pool er det? Ja, jeg skal nok passe på, at jeg ikke falder i. Det er godt nok noget særligt. Må man da sige.